Hvad så alle sammen, og velkommen til mit fyrværkeri 2023 til 2024. Hvis jeg har fulgt med nogle af de tidligere år, så kan I se, at jeg har betydeligt mindre fyrværkeri i år. Det skyldes blandt andet, at jeg har mistet lysten til at købe alt for meget fyrværkeri, og det er også gået lidt op for mig, hvor mange penge det egentlig er, man bruger på fyrværkeri. Så i år der er der for cirka 1000 kroner. Og som I kan se, så er det også noget lidt atypisk fyrværkeri. Der er nok mange af de her batterier, som jeg aldrig nogensinde har set før. Men ja, jeg vil gå i gang gennem det hele nu. Jeg har faktisk kun været 2 forskellige steder i år. Jeg har været i en first class forhandler, og så har jeg været i Excelbyg. Så jeg har hverken været i T. Hansen eller Harald Nyborg. Jeg synes, T. Hansen det er blevet alt for dyrt, og Harald Nyborg, det kan godt være, at man får meget krudt for pengene, men jeg synes virkelig ikke, det er særlig pænt, det fyrværkeri, de har. Nå, men tilbage til videoen. Jeg har som sagt købt de her 2 ved en first class forhandler, som hedder H.C. Farver og ligger i Randers. De har en del gode tilbud, og jeg tror næsten det er 30-50% på de fleste batterier inden jul. Men ja, jeg købte det her batteri, og så købte jeg 3 pakker Thundershots. De her koster normalt 80 kroner for 8 Thundershots, men de havde et tilbud, hvor man kunne få alle de her 3 pakker for 100 kroner. Så det er faktisk endnu billigere end i Harald Nyborg. Der er 2 forskellige slags. Det er 19 mm, og der er 6 gram i hver af dem. Jeg er ret sikker på. Ja, 6 gram i hver af dem. 19 mm. Jeg har aldrig prøvet dem før, men jeg regner med, at de er rigtig flotte. Så købte jeg også det her batteri, som jeg også havde sidste år. Det er et meget flot batteri. 25 mm, og det er 417 gram. Det er formstøbt, og der er 36 skud, 25 mm. Det koster normalt 450 kroner, men kostede kun 200 kroner her. Og ja, jeg kan virkelig godt lide det her batteri. Det er ikke specielt stort, men I burde gå ind og se en video af det. Udover det var jeg som sagt også i Excelbyg. De plejer normalt at købe de andre fyrværkeristeders rester, og så sælge dem endnu billigere. Så det er et sted, jeg altid plejer at tage hen. Vi havde det her sortiment, Magic. Jeg kan ikke helt huske, hvor det er fra. Måske Bilka. Med 5 batterier og 2 romerlys bomberør. Jeg ved det ikke helt. Det kostede 300 kroner for de her 5 batterier. Og der er, jeg tror det er omkring 600 gram krudt i det hele. Til at starte med, så har vi et lille 8-skuds batteri. Det har kun 31 gram krudt, så det er meget lille. Derefter så har vi et 10-skuds batteri, som har 39, også et meget lille batteri. Så har vi det her 19-skuds batteri. Det er med 134 gram krudt, så det er lidt større end de 2 andre. Så har vi et 25-skuds batteri. Det skal vi lige se her. Det har 182 gram krudt i. Og alle de her 4 batterier, det er alle sammen 20 mm. Og de er også alle sammen formstøbte. Til sidst så har vi det her batteri med 188 gram krudt. Jeg er ret sikker på, at det er 30 mm. Det er i hvert fald større end 25 mm. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Desuden så har vi de her 2. Ja, der stod romerlys, men jeg har aldrig set så tykt et romerlys. Der er også 48 gram krudt i hver af dem. Og som sagt, så kan I se, at det hedder et romerlys bomberør. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg glæder mig til at prøve det. Desuden købte jeg også de her 2 batterier i Excelbyg. Det her batteri har jeg haft sidste år, også meget fint. Det har 36 skud, og den har 232 gram krudt. Det er et meget flot batteri. Det koster også kun 100 kroner. Så hvis I kommer forbi Excelbyg, så kan jeg helt klart anbefale at tage det her med. Til sidst har vi mit største batteri. Det er et Royal Cobra, som også er fra Excelbyg. Jeg sagde som sagt, at de køber andre fyrværkeristeders rester og sælger de dem meget billigt. Jeg tror, at det her kostede 700-800 kroner, da det blev solgt hos Royal. Men hos Excelbyg, der kostede det kun 300 kroner. I kan se her, der er 700 gram, og der er 100 skud i alt, 20 mm. Der var ikke nogen video af det, men det kan vel kun blive godt. Så ja, det var alt mit fyrværkeri for i år. Der kommer nok en lille smule mere, men jeg tror ikke, der kommer nok til at gide at lave en video af det. Medmindre I selvfølgelig husker at like videoen og subscribe, så kan det godt være, at der kommer en video af det. Men ja, det var cirka 1000 kroners fyrværkeri. I må have det rigtig godt, og godt nytår.